I Naruto-toget der. Og så under movie, så er der Road to Ninja, så bare se traileren. Blad. Den er fucking nice. Welcome to the Twisted Tree Land. Hvis de kommer herover, så dør de. Det er så nemt det her. Ja. Og så kommer de ikke. Hvor er det typisk? Skal vi tage bagfra eller andet? Skal vi prøve at tage bagfra? Ja. Så må jeg næsten gå bagom her jo. Nej. Så kører vi. Kom så. Kører vi godt der. Jeg dræber ham der, tror jeg. Ja, okay. Tak for at ofre mig, mand. Yeah! I bytter ikke engang, kæder. I får dem ikke engang, mand. Den Nocturne, det var det værd. Helt klart. Fuck, nogle idioter, jeg er, mand. Så offrer I bare mig. Whoop, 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 mand. Det er sjovt. Koldt, mand. Var det ikke sjovt, Brian? Nej, det synes jeg ikke. Hvad lever ham her? Okay, han vil bare gerne være her. Tydeligvis. Fucking nar. Fucking smart, så har vi 2 AP'er hernede i bunden. Fucking clever. Jo. Hvor man dør af AIDS. Håber han dør af AIDS. Gør han også en fucking homo. Ja, okay, han pusher, mand. Det er sådan noget. Jeg hader sådan noget. Han går bare helt amok deroppe, mand. Man skal ikke pushe overhovedet. Det er sådan nederen. Nej! Okay. No! Nej! Tag den! Nej! Du fik det! Nej! Det gjorde sgu ikke, mand. Jo, du gjorde. Jeg fik den ikke. Jeg fik det heller ikke. De døde i luften. Jeg vil gerne nakke den her. Det vil jeg også gerne. Og så prøv at tage mit kill. Hvad er han på den kon? Haha, flasher han. Jup! Bitch! This is how I roll. Hvad siger jeg? Gå der! Gå der! Få ham! Nej! Det gør du ikke. Nej, hvorfor? Det skete ikke. Hvad døde I begge to? Ja, man! Okay, hej. Ej, hvor er det klamt det her. Nu dør jeg. Fuck. Okay, hej Wraith. Nej, lad være. Vi vinder dem, det er det værste. Han løber bare rundt og forvirret rundt. Jeg vil ikke dø. Ja, jeg tager den kill, mate. Hå! Ultimate! Nå, fuck, han tog den.
Og så får jeg bare de der 500 ms nu, ikke? Men det er ikke han en idiot. Du blamer han også. Skal hvad? Sikkert. Han der er lov til. De er glade små børn, altså. Ja. Oh my god, hvor er det der? Med dit liv. Dit liv. Og hans liv. Ej, lad være. Nej! Wait, what? Nej. Putin fik en lille fucking cunt. Igen offrer man bare mig. Jeg har bare ikke noget at gøre, fordi jeg er bare fucking squishy. Og så kan han jump også, han der. Ja, jeg ringer der. Hvad der? Nej! Hvor er det klart? Jeg er tæt på. Ham der ulden spiller okay. Hvem? Ulden der. Nej, ringer der, ja. Ja. Spiller rigtig godt. Han er vel også bare sådan en overpowered klasse ud fra. Altså, jeg synes det i hvert fald. Nu er han fra mig igen, sikkert. Det gør I begge to, så bare hold din kæft, mand. Nej, det er fem hæk. Det der gider jeg ikke, jeg dør. Jeg er ikke tabt, altså det er ikke det. Nej, overhovedet ikke, noget. Ikke engang nær. Åh. Eller Mads, det går altid super dårligt for mig, når vi spiller sammen. Ja, det er fordi, du er bedre i spillet. Hvad? 20 sekunder, så er alt. Nej, jeg har alt nu. Ja, no shit. Hun er fucking dejlig, hun er. 15 sekunder. Alt af. Jeg kan stunne nu også. Dejligt, så har vi vundet. GG, sagde jeg. Så er jeg bare. Er du klar, jeg stunner? Ja, gå derind, Kom så. Bot rape! Nej! Du dræbte ham, mand! Bot rape! Jeg brugte alt på ham. Det er 2, mand. Han der gider ikke bruge alt. Fuck ham Køb ham, så. mand. Nej, vi kan ikke fange ham alligevel. Stunner ham nu. Hvorfor Noxon ikke hoppet på ham, står jeg ikke. Og sådan en old hopper på ham. Fordi han er en fucking Det havde jeg gjort. Ja, det er så meget, vi vil gøre. Det er ikke sikkert, det virker. Jeg synes, at du prøver at hoppe op på tingen der. Hvad? Det er sådan, at du prøver at hoppe op på deres base næsten. Du griner. Det er ikke godt, mand. Du griner. Whoop. Ja, jeg ser ham. Sådan. Jeg kan ikke se en skid. Nå, hvor er der Vegas? Han er bare en kont, ham der, han er. Hvem? Ham der den anden der. Vores? Ja. Jeg ved ikke, hvad han laver. Han hygger sig. Hvor fanden har du fået 6 kills? Han er god.
har jeg ikke lagt mærke til. Det er heller ikke, hvor du sagde det. Jeg synes, det her er vores første kills, vi har fået nu. Okay. Jeg har ikke lagt mærke til andre, stort set. Jeg vidste godt, du fik et i... Var det i starten eller sådan noget? Ja, cirka. Det er der døde jeg skutter. Ja, jeg kunne huske, hvornår du har fået de andre. Jeg kan huske, du har fået 2, det er det, jeg kan huske. Vi kan tage dem nu, er du klar? Nej, Jeg kan stående, du kan stående. der har ikke stået endnu. Er det ikke? Har du den, der ringer om dig? Ja, det... Kan du tage? Stop ham! Hvor skal du hen, Smukke? Hvor skal du hen, Smukke? Get shit on. Jeg elsker Annie. Hun kan bare skade, hun kan. Der er en bjørn her, eller en ulv eller sådan. Ja, hun kommer herned i tøsen. Det kan hun ikke. Jeg tager ham, jeg chaser ham, Gør det. Nej! Han nakkede det! Den fucking bøg! Jeg vil også have sådan en bjørn. Det er vores sandbjør. Forstår alt godt. Fucking nice. Den på røven, ham der er. Jeg står der ham herovre. Der er ham. Nej! Det er dig. Million! Lad os have deres alder. Vi kan tage den. Kom her! Kom her! Hey. Jeg kan stå den nu. Jeg kan også. Der. Jeg står op! Hold, de går bare ned, de gør. Okay, bag ved os. Nej! Kaster på. Nej, men jeg vil dræbe ham! I kunne også bare pushe, mand. Så vil føre ham. Så der er 2 for 1, mand. Det skal han ikke, det der. Ally has been slain. Men gør det endelig her. Det er så live. Ja. Ja. Bare sige, du er meget killglad. Selvfølgelig, mand. Det er det, det går ud på, når det er 3-3. Det gør det da ikke over at vinde, mand. Jeg skulle ligeglad med at vinde, hvis jeg kan få 30 kills og 0 døde eller et eller andet. Gud. Fuck you, bro! Nakker. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Det er så fucking blank, mand. Det er Jeg fik ham. Slap af, mand. Og de 3 andre kom, mand. Der er 2 andre kom. Fucking sindssygt af, mand. Fuck sygt. Jeg er så vild, ja. Nu skal jeg have noget vand. Smager røv. Eller ikke noget for den sags skyld. Ja. Tag den, mand! Tag den! Fordi old. Var det den old, det der? Eller er det ikke den bjørn, der nu? Ja, Bjørn der er olden. Men den skader også, sådan, når du fremkalder Ja, den. den skader. Når jeg fremrækker den, så skader den. Det er med Skader per time, bare. du ved. I don't care, no. I don't care. Jeg er på. Ignite! Kør! Kør på! Så får en egen killstealer, han er. Så tager den der side er på. Altså, jeg skal ikke have den. Ej, hvor er nu Så hans old, han hoppede rent faktisk ud på vores, mand. Ej, hvor er han trist. Hvor er han nederen.
Jeg har gjort det samme. Det havde jeg også. Hvad sker der for internet? Dit? Ja, nogle gange så får jeg bare sådan 500 til 600 ms. Ej, okay, slå af. Skide russer. Ja, mand. Jump on! Kan vi bare have hende. Bare have hende. Kom så, mand. Kom så. Jeg er en lille pige. Gør du noget? Men bamse. Kom så. Au. Edderkop! Bam! Go! Det er der noget, mand. Det kan der. Der var flere end to. Ja! Jeg dør. An ally has been slain. Who cares? Mangler 40 guld. Hvad fik jeg fjernbetjeningen? Du satte dig på den. Det tror jeg ikke. Nej, det føles ikke sådan. Jeg er lige Det der. fik sådan lift. 15 guld. 10 guld, kom så, det bliver jeg ud. Jeg skal ikke købe den. Mine ting koster fucking mange G. Jeg kan lære at købe sko. Nej! Eller opgraderet i hvert fald. Nå, okay, det er okay. Jeg tænkte nok, det var så langsom. Edderkop. Nej. An ally has been Og støder slain. Han er god om det, han er rigtig god. Rigtig god. Jeg håber, jeg synes, jeg bruger det der edderkop med nu, mand. Voila. Kom så, tag mig, kom så. Du må godt, kom så. Han er bagved dig. Du må ikke. Jeg kommer. Slå af! Det tog du også, det der, hva'? Hvad er det Fanden, hardcore? mand. Klar om jeg er. Klar hvor mange kills jeg har. På der! Tag hende. Hvor er det godt. Ace! Ace! De bliver bare rullet nu, det gør. Ja. Hvor fuck mange kills nu, der. Bum, ja. Bum. Er det overhovedet fedt sådan at spille sådan, hvad skal man kalde det, high rate ud det her? Nå, er sådan high elo. Ja, eller hvad det er? Ikke rigtigt. Virkelig? Jo, i gang er det der. Men... Okay, jeg lægger nu. Oh shit. Sådan. I need you, bro. I need you. I come for you, my friend. I don't care. No. Worded. Mange tak. Så fucking kom. Så mange tak. Nej, Mange tak. Nej! Tager ham, han er hen. Okay, jeg lægger nogle gange. Don't give a shit, son! Godt gået. Don't give a shit, son! Don't give a shit, son! Son! I don't give a shit! Slap af, mand. Mit kill. Nej! Son! Tag op. Ja! Jeg offrer mig selv for jer, I fucking cunt. Vi elsker dig. Det gør vi. Det er dårligt. Ja. Hvordan overlevede jeg? Det er jeg ikke. Mad. You mad? Hvor du flamet? Jeg kan tilbage. Jeg synes, jeg er GG! Please honor for all.